er kommet lidt i takt med, at der er flere og flere, der har snakket om centeret, der har set mig eller andre på sociale medier vise, vi træner heroppe, og der er bare kommet en rigtig fed, ja, nyt skud på stammen af mennesker, der ligesom deler de samme værdier og deler de samme passioner, der bare har skabt nogle rigtig gode relationer på kryds og tværs. Jeg snakker med rigtig mange nye mennesker heropfra, som jeg aldrig havde mødtes med før eller havde snakket med før, som vi har fundet hinanden gennem de rammer, der er heroppe, og det fælles passion træning nu engang er for os.